Jeg vil lige lave en lille video om kosttilskud, fordi på min rejse, min stofskifterejse, der har jeg selvfølgelig prøvet alverdens forskellige kosttilskud, hvad jeg har kunne læse om i indlandske og udenlandske litteratur. Muligvis kunne hjælpe på stofskiftet og på energien og på osteoporose, fordi jeg har selvfølgelig også osteoporose med sammenfald i flere ryghvirvler i ryggen, og med de forskellige gener, som det kan give med tryk på nerverne, og sådan lidt forskelligt. Men alt, hvad jeg prøvede af kosttilskud, det virkede jo altså ikke rigtigt. Altså jeg kunne simpelthen ikke mærke, om jeg spiste dem eller ej. Så alt det lige indtil sidste år, for da begyndte jeg på nogle helt nye kosttilskud. Nogle kosttilskud, som udelukkende er lavet på rene fødevarer, altså rigtig mad komprimeret ned til kosttilskud. Og vores krop, den er jo designet til at leve af rigtig fødevarer, og ikke af kemi, som stort set næsten alle de vitaminer, du køber rundt omkring, det er lavet af. Vores krop, den kan finde ud af at bruge rigtig mad til noget. Og det er det, som de her kosttilskud, som jeg nu tager, de er lavet af. Og efter det første halve års tid, der kunne jeg ikke mærke noget. Der var det ligesom alt det andet, og jeg tænkte, det er så sædvanligt, det er penge ud af vinduet, det her. Men så skete der, efter 6-8 måneder, så begyndte jeg at kunne mærke en forskel, og dag på dag har jeg fået det bedre og bedre lige siden. Det første, jeg lagde mærke til, det var faktisk, at jeg ikke havde fået taget min smertestillende i flere dage. De smertestillende, som jeg fik for mine kroniske smerter, og som jeg normalt ikke kunne gå en dag uden at få. Dem havde jeg faktisk ikke spist i 4 dage, og jeg havde ikke ondt. Og det fik mig til at tænke lidt over, at faktisk, så havde jeg det jo meget, meget bedre på alle planer. Hver dag, der går, der får jeg det bedre og bedre. Det har jeg gjort lige siden. Det er bare så fantastisk. Det er så fantastisk.